The Danish town of Odense played host to the latest round of European Nations Cup action last weekend, where the home side faced Luxembourg. Jeg hedder Johannes Makkeprang. Jeg er anden række på det danske landshold og kaptajn. Det er min anden kamp som kaptajn. Det er en stor ære. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det betyder sindssygt meget. Men i et kollektiv som vores, der har vi stor respekt for hinanden, så der er ikke nogen, der er hævet over hinanden, men det er selvfølgelig en stor ære at få lov til at gå først på banen. Men vi står alle sammen lige, når vi synger nationalsang. Rugby er noget, man har med sig i sin hverdag ude for banen. Det er noget, man har med sig i sin hverdag på arbejde og ja, hele livet. Det gør mig til den person, jeg er. Og det vil jeg altid være rugby evigt taknemmelig for. Rugby-familie-konceptet er stort i Danmark. Sporten når langt ud over bare banen, men også ud og gøre folk til bedre mennesker. Det er noget, der er vigtigt for rugbyfolk i Danmark, som gør, at vi har en super god sport. De værdier, vi har, de er passion, sammenhold, respekt, disciplin og fair play. Det er noget, der er vigtigt for rugbyfolk i Danmark, som gør, at vi har en super god sport. Vi spiller i den europæiske turnering, der er European Nations Cup, hvor vi er i division 2C. Det har været en hård turnering for os, hvor vi har haft en del tætte kampe, hvor vi desværre har tabt alle vores kampe indtil nu. Jeg giver ikke så meget fra tabellen. Jeg er meget, meget, meget sikker på, at vi går på banen og spiller en hård og en flot kamp. Og i min verden, der betyder det, at vi går på banen som sejrsherrer. Vi spiller Euro Rugby. Vi skal spille den sidste og 8. kamp imod Luxembourg. Vi har været i gruppe sammen med Serbien og Slovenien og Østrig. Det er ikke gået som håbet og som forventet. Det har været nogle tætte og lige kampe, men vi har desværre tabt alle vores kampe med meget, meget, meget få point. De fleste kampe med 5-7 point. Sidste chance for at sætte vores aftryk på den her gruppe og slå et ellers ubesejret Luxembourg-hold. Så det bliver fejret stort og højt. Vi spiller mod gruppevinderne, okay? De er ubesejrede, og de kommer her, og de tror, at de kan slutte sæsonen af ubesejrede. Det kan de ikke. It was a tough physical game. They brought it up front. It was a very tight game, as in they didn't spread the ball out wide a lot, and so we had to front up both in the scrums as well. It was very tough in the scrums. I mean, the score at halftime reflects the game really. 6-3 at halftime. In the end, we defended well. Unfortunately, they did manage to get through in the corner and score a try, but we came over with a win in the end. Vi er skuffede, men føler, at vi har spillet en fantastisk kamp. Rugby i Europa er meget, meget tæt og meget utrolig høj kvalitet, så forskellen på at vinde og tabe er meget lille. Så vi skal fortsætte det hårde arbejde, og i næste sæson, i næste gruppe, der er det os, der skal være ubesejret.